Her har vi mokka, og det er den variant, hvor det er dobbelt velcro. Vi har også mokka med lynlås, som jeg kommer ind på bagefter. Mokka-gruppen er produceret, lad mig sige, en del af den her Zero Heel-kollektion, hvor vi producerer såler, der er helt flade. Og det gør vi, fordi børn er udviklet med helt, kan man sige, flade fødder. Og tendensen det er, at man er meget til, at man har en lille hæl, men i den side, så er den bedste balance og den bedste motoriske udvikling sker, når børnene går helt flat, og der på den måde ikke er en eller anden forskydning af balancepunktet. Derudover så er det vigtigt, at børn de har plads til tæerne. Og det kan man se helt naturligt her. Det er en klassisk bundgolde, således at vi har et smalt hælgreb, men vi har plads til tæerne, altså der er en bred forfod. Derudover er det også vigtigt, at børnene kan lave det her abegreb for at få balancen, altså at man kan bevæge tæerne. Og det kan man igen, fordi der er højde på selve støvlen. Mokka er produceret i læder, som er et slidstærkt materiale. Det er faktisk bionedbrydeligt læder, som mokka-gruppen er produceret i. Og derudover er det også et meget åndbart materiale, så vi sikrer, at børnene har tørre fødder, men også varme fødder gennem vinteren. Den er udstyret med et lamme skinsfor, det vil sige, at man har både skinsiden med og uldforet, så det er en utrolig isolerende støvle, og derfor også velegnet til de meget, meget kolde minusgrader. Den har selvfølgelig også en tekstmembran, det er klart, i forhold til, at vi jo har fugt i vinterhalvåret og sne osv., så er der en tekstmembran, som gør, at den er vandtæt. Den har I her. Der er to velcroer, og velcroerne giver selvfølgelig, at man har mulighed for at justere pasformen. Den er opbygget på en bred læste, men har du et barn med en lavere vrist, er der mulighed for selvfølgelig her at snævre til. Og det er super vigtigt, det er, at man har klippesyninger, således at hvis barnet har en lavere vrist, så kan man faktisk klippe af her, så man ikke har det her ekstra materiale, der bare ligger og flapper, og måske bliver ødelagt i sandkassen. Derudover så tilbyder mokka også et nemt indstep, således det er nemt for børnene at komme ned i den. Og typisk så vil man jo opleve, at børnene har en fedtpude op ovenpå, så det er rart, at der er noget ekstra plads til bristen. Inden i mokka, der har vi selvfølgelig en notale indlægssål, som er kravet for, når vi producerer sko, for at sikre, at man kan rengøre dem, men også for at sikre, at den rigtige størrelse bliver fundet til barnet. Det er en yderst fleksibel sål, som er produceret i kork og i uld, til de to komponenter. Kork har selvfølgelig den fleksibilitet, som jeg lige viste. Den er også ekstremt åndbar. Den er også stødabsorberende. Og så har den også en isolerende effekt, således at når vi laver de helt tynde såler, fordi vi netop vil have fleksibiliteten, som I kan se her, er yderst fleksibel, så har vi isoleringen i indersålen. Derudover så uld på toppen, således også temperaturregulerende og åndbar. Vi anbefaler, at man køber mokka til det barn, der er ved at lære at gå, men også det barn, der er gående. Så alt efter, hvilken størrelse man vælger, skal man være opmærksom på voksetillægget. Vi tænker, at det er 1-1,2 cm på de små størrelser, og igen på de store størrelser nærmere 1,5, alt afhængig af, hvornår man køber den i sæsonen. Derudover er det selvfølgelig vigtigt, at man sørger for, at bredden passer, altså at barnet ikke går ud over indersålen. Så det var mokka.